På Christianias 30-års fødselsdag, der tog I ind for at lykkeønske christianitterne med en gave. Hvis der er nogen, der skal give christianitterne en gave på deres 30-års fødselsdag, så bør det være os som gamle udefolk. Ledelsen i Københavns Politi har sagt, at politiet skulle ikke komme ud på staden, uden man havde, jeg ved ikke hvor mange delinger med og sådan lignende. Det der sker så, det er, at vi går ned i 2 biler, og så skulle vi finde en blomst. Så vi nu jagtede blomsterhandler på Amager. Og så kørte vi ud til staden og parkerede i en sidegade ude til og fik taget noget gruppebillede. Vi vidste jo ikke, hvordan vi så ud, når vi kom ud igen. Og vi gik tydeligt. Det var den ældste i patruljen på daværende tidspunkt, der gik med stuebirken. Og han gik forrest. Så vi lignede sådan en palmeparade, ikke? Jeg kan huske den første vagt, vi mødte, det var sådan nogen en. Ja. Han spurgte, hvem vi var. Vi kommer med en lykkeønsning, det er vel fair nok, altså vi skal over til bageriet. Nå ja, og så viste han os bare vej, det er den vej. Han har nok ikke fået ros af arbejdsgiveren den dag. Det der så sker, da vi kommer længere ind i nærheden af smedjen. Ja. Så genkendte de os for ugen. Ja, så gik der lidt panik i den, ikke? Og vi kom jo med kærlighed. Ja. Det var med vantro blik, at de kiggede på os. Vi troede, vi var kongelige, vi blev fuldt over, jeg ved ikke hvor mange vagter, det var jo rigtig hyggeligt. Ja, det var. Og så kom vi så ind i biografen, så folk blev fuldstændig chokeret, for det var hastog og fandme over det hele dagen, og de sad og spiste haskager og en maske, men der blev bare helt stille. Vi sagde, at vi ville godt på ugepatrulens vegne overrække en blomst til, og det var så det, vi gjorde, ikke? Og der kan jeg huske, der går lige et stykke tid, og så er der en, der tager mikrofonen. Han sagde, at det her, det viste altså mandsmod, sagde han så. Det vil han godt tage hatten af for, det synes jeg skulle være fint. Og så kan jeg huske, at han sagde, tak for vores måde at være på i dag. Ja, det er det. Og så blev vi tilbudt kage og så lignende, men der takker vi så pænt nej, ikke?